Vi skal lave en af de helt store smørbrødsklassikere. Og det er altså paneret røgspætte på rugbrød med remoulade, lidt syltet løg og en masse krydderurter. Jeg har nogle helt ferske røgspættefiléer her. Og dem tager jeg. Det her, det er overstykkerne. Det er jo den dejlige stykke af filéen. Og så gør man det, at skærefladen her lige skærer et snit ned, således at jeg kan folde filéen sådan der. Og grunden til, at jeg gør det, det er, at det er en meget tynd filé, sådan en rødspættefilé. Og hvis jeg bare panerer den sådan i fuld figur her, så vil man få rigtig, rigtig meget panering i munden. Samtidig med, at fisken nok vil gå hen og blive en lille smule tør. Så jeg skærer dem her på midten. Lækker. Og så kan man selvfølgelig lave den gode gamle mel, æg og raspanering. Men som vi plejer at lave det på Åmand, så plejer vi faktisk at lave sådan en batter. Altså bare mel og en lille smule vand, som vi pisker sammen til sådan en meget lind dej. Sådan. Så vi har den her gode konsistens. Og grunden til, at vi gør det i stedet for mel, æg og rasp, det er altså, at paneringen hænger bedre ved. Jeg krydrer min røgspættefilet lidt her med lidt salt. Lidt peber. Så imens panden varmer op, så vil jeg lige panere. Så er det bare ned i dejen her. Sørg for, at de er godt ledet ind. Der skal ikke ligge mere end et tyndt lag. Sådan her, så de lige præcis er kogtet. Og så over i raspen. Og det her, det er den japanske pangorasp, som jo er ekstra luftig. Og strukturen i sådan en pangorasp, den giver altså en helt ekstrem lækker sprødhed. Og når vi taler om panering, så husk altid den ene hånd til det fedtede job, og den anden til det tørre job. Så prøv at undgå at få stå med sådan to panerede lapper. Og altså, man kan fint forberede sin panerede røgspætter sådan lidt før de skal bruges, og lige have dem klar på køl. Så skal man bare lige sørge for, at de er dækket af lidt ekstra rasp, så man lige kan ryste af, inden man steger dem. Mens panden lige bliver varm, så vil jeg lave den remoulade, som vi skal spise til røgspætten bagefter. Vi skal lave en helt enkel remoulade, baseret på en god hjemmelavet pickles og mayonnaise. Og det er sådan set helt enkelt, nogenlunde lige dele af hver. Det kommer selvfølgelig an på, hvordan picklesen er, men så må man lige smage sig frem til det. Så jeg har sådan en hjemmelavet pickles her, som jeg har kørt på foodprocessoren sådan ganske kort, så den bare lige er blevet chunky, men uden der er sådan nogle hele store stykker pickles ned i. Den tager jeg sådan set bare ned i mayonnaisen her. Giver den lige lidt ekstra peber her. Og så smager til. Ja, det smager bare vildt godt. Man behøver ikke at lave sin egen pickles. Man kan selvfølgelig godt købe sig til en god pickles, som man hakker og kommer ned i. Alternativt så kan man bruge kapers, syltede agurker, lidt estragon, cornichoner og den slags, som man hakker og kommer ned i. Bare det er noget syltet, som ligesom kan give noget smag til mayonnaisen, så bliver det så en lille smule mere flydende. Men i hvert fald klassisk remoulade her. Jeg steger røgspætten her i en blanding af olie og smør. Og olien er altså med til at gøre, at smøret ikke bruner og begynder at branke. Men det er bare på med røgspætten. Sådan. Så er lidt rugbrød med smør på, selvfølgelig. Og så er alt sådan set klar til at samle smørbrødet her med røgspætte. Jeg har lidt syltet rødløg her, som der kommer en opskrift på senere. Syltet rødløg, som er lagt i lidt æbleeddike.
Og nu har røgspætten lige fået lov at køle en lille smule af. Rødløg på. Ja, den nye kørvel her fra haven. Lidt dild. Lidt forskellige urter.